Hej, velkommen til. Vi står herude på Ballerup Atletikstadion igen, fordi vi skal foretage os en ny fysisk prøve. Hvor fanden er dine ben hen? Hjælp! Der er mange af jer, der har spurgt om en prøve vedrørende militærets fysiske optagelsesprøve, så det skal vi i gang med nu. Det er en prøve, som faktisk går helt ned fra værnepligt op til cirka frømandskorpset. Det vil Kim gerne tage over på. Vores dygtige kameramand, han smider lige prøven op på skærmen her, så I kan følge med, men der er fem niveauer. Der er noget løb, der er noget styrke, og det er sådan cirka det, vi er ude i. Det minder meget om politiet, bare med lidt andre parametre. De fleste steder i militæret, hæren og søværnet og flyvåbnet, der er det cirka niveau 2, de fleste går efter for at bestå. Og så er der så individuelle krav nogle steder, hvor at frømandskorpset, der skal man klare helt lortet på niveau 5. Og jeg forudser, at det ender lidt ligesom politiet med, at vi makser ud i styrke, og vi kommer til at ligge cirka midt imellem på løb. Ja, de ser rimelig gokket ud, de der styrkeprøver. Vi skal løbe 2900 meter på 12 minutter. Det er en reel Cooper-test. Ja, vi skal løbe så langt vi kan på 12. Altså, det er en reel Cooper-test den her gang. Sidste gang der var det bare løb så langt, eller løb 2400 meter hurtigst muligt. Ja. Hvor den er, det er 12 minutter, løb så langt du fucking kan, og så stop når du har ramt 12 minutter. Det er altså en Cooper-test foregår. Der skal laves burpees, der skal laves dips, der skal laves pull-ups, og så skal der laves lunges, og så rigtig split squat kalder de det. Ja, split squat, det er rigtigt. Ja. I kan jo selv give kast med prøven, og hvis du skal i værnepligten, eller du godt kunne tænke dig at være soldat, konstant, som Kim har været. Ja, så hvis du skal i en eller anden form for militær, det er sådan en, hvad hedder det, ligesom en bil, der skal til syn, så går man lige ind og lige ser, om bilen lige kan det, den skal kunne, ikke? Jo, så det er en gang om året, skal man lige gennemføre den der fucking prøve. Skal du noget i militæret, så se med her og se, hvordan det nogle gange kan gøre også. Vi går i gang med at varme lidt op, og så går vi ellers i gang med at give den gas. Mine forventninger til det her løb, det er ikke super høje, fordi at jeg for det første så lever jeg allerbedst senere på dagen. Jeg var så gik i seng og havde det ikke så godt, og jeg så ikke sovet så godt i nat heller. Jeg kan også mærke nu her, at min lunge er rimelig medtaget. Jeg tror, der er noget slim dernede af. Hvis det går rigtig, rigtig, rigtig godt, så får jeg 7 omgange og en kvart på 12 minutter. Tror jeg ikke, men jeg skal fandme godt forsøge for det i hvert fald. Det er helt sikkert. Var det fedt? Mikkel er lige kommet i mål, og vi fik hans afstand på 2513 meter. Hvis vi lige tager den op her, så skiller den faktisk på 24. Han ligger lige mellem niveau 2 og 3. Han er på niveau 2 i basiskravet, så han har bestået, og han er cirka halvvejs til niveau 3, der skiller på 2600 meter. Min forventning er ikke super høj. Jeg har ikke løbetrænet regelmæssigt langt så tid. Jeg har hyggeløbet lidt, men ikke mere end det. Jeg regner med omkring 2,5 km, så er jeg rimelig godt happy med den form, jeg har nu, så det er det, jeg satser med at tage. Godt gået, Kims! Så blev Kim færdig med at løbe. Jeg tror, han har løbet 2620 meter. Det svarer til niveau 3 på militærets fysiske optagelsesprøve, tænkte jeg. Så det er godt arbejde, Kim. Jeg hader at løbe. Nu skal vi lave burpees. Fuck! Fuck! Der er mange, mand. Jeg tror, det var 35. Ja. Yeah. Vi glemte at tælle, men nu tæller kanalen lige på kameraet. Nå, vi har fået talt ved at se en klip på banen til min kamera, det er dejligt smart. Og... Kim er lavet...
Vi har talt min gentagelse ved at se klippet på kameraet. Der var 44, hvor 42 de var godkendt og gældende, så jeg har fået bestået i hvert fald. Så har vi fået maling i hovedet, og nu kommer vi til den fuldstændig vanvittige del. Vi skal op i løfteskuret og køre nu. Fuldstændig sindssyg styrketest! Jeg tror faktisk, vi har klaret det værste. Okay. Nok om det. Vi skal skudde lidt om lidt, og vi skal lige have lidt actions til jer, ikke? Det vi skal snakke om nu, det er vores Fit December Challenge. I har garanteret hørt om før, og hvis ikke, så er det vores initiativ her i december, hvor vi skal give den gas i december måned. Holde os fedt, holde os i form, og komme ud på den anden side og være fuldstændig foran til januar. Og så har været et kæmpe stort community af rigtig, rigtig, rigtig mange folk ind i en lukket Facebook-gruppe, hvor vi kommer til at have styring på det. Der er rigtig mange, der har tilmeldt sig i forvejen, så hvis du ikke har gjort det, så er der link hernede i beskrivelsen, hvor du kan gå ind og læse meget mere. Det koster normalt 2500, alt det du får med. Du kan kun give 99 kroner, så altså, det tænker jeg godt, du kan finde råd til. Det er en meget billig smagsprøve på et produkt, vi selv synes er super godt. Dem, der har valgt at deltage, de har også fået nogle planer, og den tilbagemelding, vi har fået, det er også rigtig, rigtig fedt. Så du skal lige bare være med. Der er sidste tilmeldingsfrist på onsdag, den 1. i 12. Hvis du ikke allerede har gjort det, som sagt, hop ind, link i beskrivelsen. Udfylder det der info der, det tager 5-10 minutter max. Så kommer der nogle planer inden for max 24 timer. Så skal vi sådan så bare give fucking meget gas. Velkommen til løfteskuret! Yeah! Vi er landet her, og vi er klar til den hardcore sidste del af prøven. Vi mangler 3 øvelser. Vi skal lave pull-ups, dips, lige herovre på det super lækre dipstativ. Så skal vi lave split squat med 20 kilo stang. I pull-ups, der skal vi lave 3x5. Så vi skal lave 3 runder af 5 gentagelser, hvor vi står som makkerpar skifter. I dips, der skal vi der står faktisk dips på bænk, men ja, vi laver den herover. Det er også 3x5. Og i split squat, der skal vi lave 3x15 med 20 kilo på ryggen, og det er så til hvert ben. Så skal vi så lave 3x15 gange 2 gange 20 kilo på ryggen. Yes, og vi har taget Lærke med. Ja, yeah, mand! Det var pull-ups til niveau 5. Det gik så fint. Så gik vi til dips. Og det er også 3x5. Ja, vi gider ikke til skift, så vi tager bare 15 hver. Så dips. Fuck mand, vi var gode. Vi klarede det. Vi må gerne være med i frømandskorps. Ja, i hvert fald på dips. Ja. Ikke på løb. Vi har allerede disket på den første prøve, det er lige meget. Vi skal have noget, hvor det split squat. Så lunges, der er du dynamisk, og så skifter du ben hele tiden. Og split squat, der står du bare det samme side og går op og ned. Så knæet skal ramme, og du skal strække dit ben igen. Det var godt nok hårdt og svært. Så har vi kørt split squat. Vi har faktisk kørt alle 5 discipliner, som jeg faktisk godt kunne huske at sige den her gang. Yes! Vi har været igennem militærets fysiske optagelsesprøve, som man skal igennem en gang årligt cirka. Og du skal bestå niveau 5 i frømandskorpsets selektions første og anden dag. Der er også en bip-test oprindeligt på anden dag i det der selektionsnød. Men den er vi hoppet lidt og elegant over i dag. Vi har kørt første selektionsdag. Ja, og hvis du bare gerne vil være almindelig soldat, så er et gennemsnit på niveau 2 eller derover i alle øvelser super, super fint. Så er der også noget arbejde på. Men hvis du træner op et halvt, et helt år, inden du skal starte på din uddannelse eller din værnepligt, eller hvad det nu engang er, så kan du komme i rigtig, rigtig, rigtig god form og ace det her. Super fint. Men det var faktisk alt for Frømandskorpsets militærets optagelses, fysiske optagelseskravs prøve ting her. Tusind tak, fordi I gad at se med. Har du gjort det nu, så gå ned og like videoen. Gå ned og kommentere, hvad vi skal lave en anden god gang. Skal vi lave flere af de her sådan, optagelses, fysiske prøver? Skal vi lave noget helt andet? Hvad for et gym skal vi have til i vores gymtur? Gå ned og kommentere. Giv den super meget gas ned i kommentarfeltet. Husk selvfølgelig også at subscribe til vores kanal. Det hjælper os her meget. Det koster ikke en krone for dig, men det betyder, at vi kan prøve at lave endnu mere fucking fedt content til jer. Og så ses vi bare.